Dæktrykmoniteringssystemet viser det aktuelle dæktryk på instrumentpanelet og på multifunktionsskærmen. Føreren advares, hvis dæktrykket er for lavt. Efter kontrol af dæktrykket på de fire dæk, når de er kolde, og om nødvendigt foretage en justering, kan du kontrollere dæktrykkene på markatet på døren i førersiden. Referenceværdierne for dæktryk kan nulstilles via multifunktionsskærmen.